Kan vi? Jeg er ikke sikker, du gør bare lige, hvad du har passer dig. Hvad du har passer mig. Nej, jeg er helt nødvendig. Du kan bare lige næste passer, og så kører du bare. Hvad kan man lægge spændt igen? Stå i billedet. Hvor er det? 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 Goddag alle sammen. Hej. Nu har vi haft bandet Mauers Sofa Jam og Cool Sunshine til at spille opvarmning til det band, som jeg nu skal præsentere. Og vi hedder Aftalt Spil. Lidt endnu, fordi vi har fået klager over, at der er nogen, der faktisk hedder Aftalt Spil, før vi fandt på det. Så det bliver simpelthen en afskedskoncert. Vi skriver vores egne sange, vores egne tekster, vores egne melodier. Vi har blandt andet den første sang, vi skal spille, er faktisk skrevet af jer. Og nu tænker I, hvorfor er den skrevet af os? Og det er den simpelthen fordi, at vi vil lave en skovlysang. Og så bad vi folk, om at skrive stikord om, om skovly. Hvad de synes, ligesom kendetegnede skovly. Og det kom der et lille jazznummer ud af, og det skal vi starte med lige om lidt. Vi har øvet sammen siden april måned her i fælleshuset, cirka en gang om ugen, hver anden uge. Og der er nogle af naboerne, der har hørt os, og det har de ikke glade over. Så vi håber på, at I vil nyde... Det var ikke højt nok! Vi håber på, at I vil nyde koncerten med os. Det hele er hjemmegjort. Ja, det gør jeg. Ja, netop det, du ved. Det er fordi, jeg kom til at smække døren over. Så den er låst. Jeg vil gerne præsentere bandet. Den eneste, der har virkelig noget med skovly at gøre, er faktisk Allan Davis Madsen, som bor nede i nummer 62. Jeg er kæreste med Allan og kommer tit i kolonihaven. Så har vi Michael Junker på trommer. Meget professionel og dreven trommeslager. I kan glæde jer til ham. På bas har vi Michael Mølin. Han er lige så drevet, og de har faktisk haft øvelokale lige ved siden af Thomas Blachman i København. Så de kan noget. Det er pros. Jeg er på scenen med The Pros. Michael og Michael. Grunden til, at vi egentlig havde aftalt spændt, fordi at... Hallo? Hallo? Kan I høre mig? Det var bare... Jo. Hvad fanden var det nu? Grunden til, at vi har aftalt, det er fordi, at de første fire gange, eller sådan noget, vi skulle øve, der kom der mindst én band, man lavede for sent.
Faktisk flere gange, så var det sådan, at jeg stod der sådan der alene, sådan, jeg ventede i en kvarters tid. Og så kom der en, og så kom der en mere, og så kom det til alle sammen. Så det kan godt være, at det nye navn bliver aflyst spil, men det ved vi ikke noget om. Det ser vi næste år. Men nu har jeg nogenlunde fået, altså jeg har tidligere været meget pædagogisk i mit liv, så jeg måtte genopfange det lidt, og så prøve at indskærpe, at vi skulle komme nogenlunde til tiden. Og det er sådan nogenlunde lykkes, vil jeg sige. Så derfor hedder vi aftalt spil. Og så også fordi, at ja, det har, man kan jo tænke over, hvorfor, mens man hører musikken. Og kransen er drist, men hold dit dyrliv, der ligger en havekoloni. I bøgeskovens grønne ro, med fugle sang for år, hvor ly vi allerbedst kan lide. Her i skovly, under åben himmel, føler vi os fri. Her i skovly, gribende krabble vrimmel, mærker vi magi. I skovly er der plads, til tamme og til vilde, til frum er krat og storkene. Og morgens stund har guld i mund, du er jo livets kilde. Skovly vi allerbedst kan lide. Her i skovly, under åben himmel, føler vi os fri. Her i skovly, med gribende gamle vrimmel, mærker vi magi af solo. Nok. Men det fortsatte. Og han har det stadigvæk sådan. Og den hedder, det er dig, der må æde lorten. Jeg prøver at høre, den skriver jeg lige ind i vores. Ja, det er jo ikke bogstaveligt forstand, jo selvfølgelig. Det er noget svineri. Igen, så er det poesi og sådan, man skal tænke i overførte betydninger. Ja, men udstyret skal virke, sagde hun også i går.
gør dine drømme til lever på steg. Du ved, at vi er mere end dig. Du ved, at vi er mere end dig. Du ved, at vi er mere end dig. Ja, du ved, at vi er mere end dig. For her er kun plads til de yderst kompetente, der har viet deres liv til bureaukratiets regimente. Deres eget lave selvværd i mente. Deres eget lave selvværd i mente. Ja, deres eget lave selvværd i mente. Og hvis du gør for frem mod den nye orden, må du diskutere med vores betjente. Det er dig, der må æde lorten. Det er sgu dig, der må æde lorten. Ikke plads til forkælet ballademager. Idealister, hey fister. Idealister, hey fister. Idealister, hey fister. Tør det smørret krig af, eller vi lukker dig ned som en del af en spareplan. For alt skal være større og bedre. Alt skal være større og bedre. Alt skal være større og bedre. Ja, alt skal være større og bedre. Når tingene bliver for små, så risikerer vi, at folk lader deres egne følelser komme før systemet. Komme før systemet. Komme før systemet. Og jernbar kan jo egentlig ind i vold, men så må folk forstå, at de skal blive deres folk. Jernlærer opfører sig ordentligt. Lærer opfører sig ordentligt. Og her er kun plads til de yderkompetente, der har videt deres liv til byråkratiets regimente. Deres egen lille diller i mente. Deres egen lille diller i mente. Ja, det er deres eget lave selvværd i mente. Og hvis du gør oprør mod den nye orden, må du diskutere med vores betjente. Det er dig, der må æde lorten. Det er dig, der må æde lorten. Dig, der må æde lorten. Dig, der må æde lorten. Dig, der må spillede den en gang til en julefrokost, og folk sad og spiste sildemadder. Det var meget mærkeligt, jeg var lidt uforberedt på det, men det var sammen med Marver her blandt andet, og på misbrugscenter nede i Sønderborg. Som heldigvis havde sagt til mig, at jeg skulle huske at sige, at det ikke var i vores stabilstand. Hold kæft, jeg fik grin i flip, altså. Forestil jer, folk bænket med rejemadder og sild og jeg ved ikke hvad, mens man står og synger det der. Det var svært at gennemføre. Det næste nummer, vi skal spille, hedder Sommernat. Og det er et af vores nyeste numre. Og det er skrevet på Ærø, hvor Allan boede i en tipi i 2011, og han sad og kiggede, han boede på en mark, og han kiggede ud på marken, mens han skulle lægge sin lille søn, Folke, i seng, og så sad han og skrev en sang om, hvor skønt Danmark er, når det er sommernat, og den skal vi spille nu. Hey.
sommernat, godnat. Sommernat, mine damer her på Ærø. Nå, den næste sang, vi skal skrive, den handler om noget, som sker alle vegne. Det er sådan, at når mennesker mødes, så kan der ske det, at de sidder og snakker sammen, og de er glade for, at de er enige om, hvor er det skønt i et skovly. Og lige pludselig efter mødet, så er der nogen, der siger, ah, der var nu også det der, skulle vi ikke til at lave en lille gruppe her, og fordi at de derovre, de synes nu noget andet end os. Og det er det, den her sang, den handler om, at når mennesker mødes, så kan der ske det, at man deler sig op i grupper og kommer til at gå og bagtale hinanden og synes, de derovre, de der dumme, de er dummere end os. Ja, meget dummere. Meget dummere end os. Men i virkeligheden handler det jo om, at man vil det samme. Sangen hedder Modstand Nordkorinth, og den er skrevet om en lille by på Fyn, der hedder Korinth, hvor det skete, at de blev uvenner, og så var der en... De delte sig op i nord og syd, og Nordkorinth bad Allan om at skrive en sang til dem, og den kommer her. Det er true story. True story. Medlem.
var med Molotov cocktail tale. Afdæmpet. Den er skrevet, da Allan var cirka 19 år. Den var skrevet Shadows. Så i februar? Hvor han sad i februar, da han var 19. Den hedder Shadows, og til jer, der ikke... Jeg ved ikke, om der er nogen her, der ikke kan engelsk, men det betyder skygger. Og den handler om, at når vi lever vores liv, så nogle gange så går det op for os, at... Der er noget, der ikke rigtig fungerer. Det er altid lidt. Det er ikke altid lidt, nej. Så måske skulle man tage at kigge på de ting, der gør, som man prøver sådan ligesom at trykke ned og tænke, nej, det gider vi ikke tænke på. Nej, det er jo ikke. Måske skulle man nogle gange tage det op og kigge på det alligevel. Fordi skal at, man jo alligevel. På et eller andet tidspunkt, så skal på et eller andet tidspunkt kommer det frem. Man kan lige så godt forholde sig til, at vi er ikke alle sammen perfekte. Det er der ikke noget, der hedder. Vi har alle sammen vores gode og vores skyggesider. Altså hvad er det, man siger? En fejl er jo bare en genialitet, der ikke er opdaget endnu. Og det vil vi gerne dedikere til denne her dag, fordi vi synes simpelthen, at vi har gjort det så godt. Og der var nok nogen, der kunne sige, Skålte by night. Hvad er det for en lille festival? Men prøv lige at se, vi er næsten 50 mennesker her. Og det kører for os. Lad os klappe med jer selv. Shadows, mine damer og herrer. And I wandered beyond the unknown to
Shadows, mine damer og herrer. Så vi egentlig indlagt en lille pause, fordi måske nogle af jer ved, at Allan har sklerose, og vi har brug for lidt pause. Du kan lige mærke, hvor fuld og træt jeg egentlig var. Fuld og træt. Same as sklerose. Så vi tager lige et kvarters pause, og I må meget gerne gå op og købe øl og vand og kage og kaffe. Og hotdogs er der nede ved Gitte, hvis der var nogen, der kunne tænke til det. Kvarters pause. Vi kommer til at savne. Nej, vi spiller ikke videre, men Karina og Maura har faktisk et særligt talent. Og det er, at de kan spille på opfordring, så de kender simpelthen stort set alle de sange, I godt kan lide. Så de vil gerne spille i pausen, og I kan komme med ønsker. Rollo King! Vi vil gerne have Rollo King. Det er ikke noget, du har bildt mig ind, det er noget, jeg har hørt. Jeg har hørt det. Giro 413, mine damer og herrer. Vi er jo ikke til at have mænder i fulde. I griner altid.
Hvor er det godt, Allan? Hvor er det simpelthen godt? Er det lige publikum? Jeg tror, at hele den her liga, den er lige offentlig. Vi har planer at gøre for ihed. Jo, jo. Jeg sagde sådan lige og tænkte på, hold kæft, hvis de nummer, de havde en rigtig god single-gitarrist. Og de er gode. Det vil vi gerne. Så vil vi sådan... Hej, lille Babs. Kom ind til mig til dig. Virkelig godt. Hej, lille snavser, Babs. Altså, Allan tager jo rytmegitarren, men egentlig er han så god til solen. Nå, okay. Men han kan være en rytmegitarrist eller et keyboard. Men det er, jeg synes fandme, det er godt. Det er fandme blevet godt. Ja. Men det er ikke det. Var det godt så? Ja. Men det trænger ligesom til det der pifte. Ja, ja. Rigtig god solo. Ja, så lækkert. Ja, ja. Ja, men det gør det. Rigtig tung hammer, det er lidt bagved. Ja, det er det. Ja, ja. Hallo, King. Er du dog for mig? Hallo, King. Det er med at spille rytme og solo på en gang. Det er ikke ret.